Mit navn er Henrik Juhl, og jeg er erhvervspsykolog og ejer af Conscious Leaders. Her på hjemmesiden kan du orientere dig om, hvad vi laver for virksomhederne internt, og du kan læse om vores åbne tilbud. Du kan også få nye indsigter og inspiration ved at gå ind og læse artikler og andet, som ligger under indsigter. Så kan du også se, hvad vi tilbyder af foredrag, fyraftensmøder og gå hjem-møder og den slags. Så dyk ind i vores hjemmeside, dyk ind i bevidstheden om, hvad ledelse er, og dyk ind i dine egne evner som leder, hvor der er så meget skjult potentiale. Som leder har vi en utrolig stor påvirkning. Derfor er det vigtigt at vide, hvad er det, vi påvirker med, eller rettere, hvor kommer det fra? Hvad er det, der gør, at jeg beslutter mig til at gøre det, som jeg gør? Vi er nødt til at have en psykologisk indsigt. Vi må vide, hvad det er for nogle driver, vi har. Hvad det er for noget software, vi har, som styrer vores valg og vores beslutninger. Så det er bevidsthed. Og vi skal jo også have bevidsthed på, hvordan vi tjener penge. Og også bevidsthed på, hvordan er vi ansvarlige i forhold til hele det globale system. Som jo også det er mennesker, det er liv, det er natur. Ledelse er ansvar for liv. I forhold til lederudviklingen har vi jo set rigtig mange på vores kurser gennem årene, og ledere har lært mange redskaber og efterlyser også værktøjet til værktøjskassen. Men i dag, hvor det hele er så komplekst og kaotisk, og alle forandringer sker oven hinanden, så er vi nødt til også at bruge vores bevidsthed, så at være vågen og nærværende og kunne improvisere og bruge nuet, det er det allervigtigste for en leder i dag. Jeg har altid været fascineret af det skjulte liv, der findes under havoverfladen. Og nu inviterer vi dig med på en rejse ind i de kræfter og muligheder, der findes under overfladen.